Der er noget galt i islam, da religionen nægter at forny sig. Den her religion trænger til en fucking reformation. Mit navn er Yahya Hassan, og jeg er 18 år gammel. Man græmmes. Jeg skider en rose med tårne, min røv bløder af dårskab og hævn. Jeg er en skide antisemit. Jeg fik det ind med fadermælken, med dronerne over oliventræerne, med stjerner og striber og hvid fosfor. Jeg fik det ind med grædmuren, med ynksiden holocaust, med palæstinensernes ynk, og jeg ynker med dem. Yahya Hassan, who grew up in an immigrant neighborhood, became an overnight celebrity in Denmark after reciting one of his poems at the nationwide TV channel DR. The performance turned him into a champion among the cultural elite, but also resulted in 27 death threats from people who disliked his criticism of Islam. Jeg generaliserer det, jeg er blevet beskyldt for her i danske medier, men der er simpelthen en kæmpe gruppe af de her araber og muslimer, som på den ene side render rundt og taler religionens navn, men de svindler i skat, de bedrager det samfund, samtidig med at de beder deres 5 gange om dagen og faster og de her ting. Although being pulled into public discussions about religion and society, Hassan insists that he's just a poet and cannot be held responsible for how readers interpret his work. Jeg er hverken pædagog eller rollemodel eller socialrådgiver eller noget som helst. Jeg kommer med min personlige historie, som jeg tager udgangspunkt i og fortæller lige ud af posen.